Wingfish, og vi kommer og spiller på Rampelys til lige på Rå Blowout, og det er fredag den 5. april kl. 16. Ja. Wingfish, det er i den omgang her, det er Johan på guitar og Jesper på guitar, og det bliver super godt. Kom og hør en masse god musik, både torsdag, fredag og lørdag. Vi glæder os rigtig meget, og det bliver super godt. Ja. Okay. 1, 2, 3, 4.